Jeg hedder Sebastian Lund Pedersen. Jeg er 24 år gammel. Jeg læser byggeri og anlægsingeniør på Aalborg Universitet. Jeg kom med en baggrund som tømrer og som HTX-student. Jeg valgte byggeri og anlægsingeniør, fordi jeg synes det var spændende, og fordi jeg kunne koble det til en hverdag, som jeg synes var aktuelt. Når man kører rundt ude i landet, så uanset hvor du går hen, og uanset hvor du befærder henne, så er det noget, der har med byggeri og anlæg at gøre. Vejene, du kører på, husene, du kører forbi, broerne, der er bygget, højhusene, der er i horisonten. Man siger, at det er samfundets fundament, og det er jo ikke helt ved siden af. Der er jo en balance på studiet i forhold til, hvordan man kobler det teoretiske i forhold til det praktiske. Det kræver teoretisk grundlag for, at du kan udføre det praktisk. Så på den måde så er der altid noget teori, der danner baggrund for, at vi er ude og lave nogle forsøg, nogle laboratorieøvelser eller ude og lave nogle feltundersøgelser. Men det betyder rigtig meget for mig, især fordi jeg har den praktiske baggrund. Jeg kan se, at det giver mening for, at jeg kan holde motivationen i det daglige studie, at det så er noget, som jeg kan forholde mig til, og noget, som jeg kan se, okay, det er noget, jeg kommer til at bruge på et tidspunkt, og noget, som faktisk er aktuelt. Og det er der rigtig meget af det, der er, fordi der sker så meget udvikling inden for den her branche. Jeg tror, det bedste ved studiet for mig, det er, at det er så intenst, og det er så virkelighedsnært. At det er noget, som folk tager for givet, men som faktisk har en rigtig stor effekt på folks hverdag. Der ligger et enormt stort ansvar på vores skuldre, og det kan jeg godt lide, at man skal løfte det, og man skal vokse med det.